Jamen, jeg bevæger mig videre ind i Hufoilum Parken. Når man bevæger sig fra et parkanlæg til et andet parkanlæg, så foregår det på sådan nogle stier, som den jeg går på her. Og nu var jeg jo inde i den første park, og jeg var nede på skrænten, hvor man kunne se udsigtsposten over Udåren. Så går man på de her stier og ser alle mulige planter og træer og blomster. Mi bagvart løn, mi don mai ki chenit mai. Nej. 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 Det er rigtig hyggeligt at gå rundt ind i området her. Nej. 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 Som sagt, når man bare går rundt herinde imellem de forskellige attraktioner, så kan man sådan set også godt blive træt og forpustet. Særligt hvis man kommer om morgenen her om vinteren, så er det jo sådan småkoldt. Når man så kommer hen og besøger de forskellige parker, og man lige pludselig ser, at klokken er ved at være sidst på eftermiddagen, så skal man altså bare have sin jakke af, så have sin kortbukser på, for det bliver bare varmt. Det går fra at være 20 grader, så bliver det bare lige hurtigt 30 grader. Og det er altså varmt. Det er bare for varmt at have alt for meget tøj på. Men en rigtig, rigtig lækker park er det her. Det er der ingen tvivl om. Helt fantastisk flot lavet. Med beplantninger, med stier, med parkeringspladser, små restauranter. Alt det som en udflugtstur, den skal indeholde, det har de her. Kom og vær med i 600 meters højde, 307 kvadratkilometer sted og 200.000 rej, som man tæller det på i Thailand. Hufoilum Udon Thani i Thailand. Et rigtig lækkert sted, som man har lavet til naturpark, naturreservat med planter og blomster. Udflugtssted af den helt høje værdi, vil jeg sige. Og man kan jo gå rundt her, som sagt, man kan bruge en hel dag herinde i den her park. Så det er bare et spørgsmål om at gå stille og roligt rundt og nyde det, der er blevet standard, det, der er blevet sat i gang. Den måde, det er pyntet op på, de restauranter, der er. Få en kop vand, få en kop kaffe, få en sodavand, en øl, eller hvad man nu har lyst til at drikke og spise. Nyd de forskellige små parker, som man får set. Det er rigtig lækre anlæg, der er blevet lavet. Man kan se her i dag, nu er det jo den 31. december 2017, den sidste dag i år. Og folk fra Thailand har ferie, så de kommer jo selvfølgelig i en lidt større strøm i dag og i morgen og de næste par dage, end man normalt ser. Kommer man herud uden for feriesæsonen, så er det også dejligt. Så er det også dejligt at rundt henne. Der er ikke rigtig nogen biler, for folk er jo på arbejde. Men lækker er det. Flot er det. Det er virkelig et sted, der er værd at besøge. Og vi kan se her, at de har pyntet med blomster, der kommer til at fylde hele stakittet her. Så den lige får lov til at gro lidt mere. Man kan se, at det er nogle afstande, der vil noget. Nu kan man gå helt ned i enden dernede. Og så kan man se flere parker. Der er parkanlæg med elefanter i planter. Der er små sædepladser i rosenbed. Der er restauranter inde i den der sivhytte der. Og så den fortsætter det bare
du og jeg, med alle mulige lækre ting, man kan opleve her i Kufoyelum. 600 meter over havets overflade. Et område på 307 kvadratkilometer. Ja, man kan simpelthen gå sig træt og mæt sine øjne med bander, træer, blomster i en højde af 600 meter over havets overflade. Det er jo fantastisk. Det er en oplevelse. Udover det sædvanlige, det er der ingen tvivl om. Nu vil jeg gå lidt videre og ned og se de næste attraktioner hernede. Og så starter vi op igen på informationsvideoen her fra Kufoyelum i Uudenaarsaari. Et område, der er 307 kvadratkilometer, 200.000 lag i en højde af 600 meter over havet. Det er jo helt fantastisk, men ikke desto mindre, så er det sandt. Jeg kan også lægge kameraet køre lidt, så jeg er jo snart nede ved porten her. Og der er, igen kan jeg se nogle planter, nogle blomster, som også er pyntet op med skilte og forklaringer, som man kan få en. Her har vi en coffee corner. Folk, de står jo og tager billeder, og de har... Igen her kommer vi ind i en form for tag. Her kommer vi ind i et helt andet område med stier, med søer, med bjergeområde i bagenden der. Og alt det bliver selvfølgelig gennem til jer, som kunne tænke jer at komme på ferie i Isaren i Thailand. Og her kan man se, på et tidspunkt har der været dinosaurer her i området. Det er der afbilledet af her. I samme område, vi står her, har man også fundet dinosaurrester. Her har vi en forklaring på, hvem der har været med til at investere penge i at få det her anlæg lavet. Det er meget normalt, at man skriver det på skilte, så man kan se, hvem der har været med til at lave hvad, hvornår, og hvor meget man har givet til det. Nu vil jeg koble fra videoen her, og ønsker, at folk, der kommer på ferie i Thailand, vil prøve at tænke lidt over naturen i det nordøstlige Thailand. Og skulle der være nogen, der har lyst til at komme på ferie, så er I velkommen til at kontakte mig på siamholm@gmail.com. siamholm@gmail.com. Fortsat god dag.